Det er 100 år siden, at Danmark solgte de vestindiske øer til USA, der består af 3 øer i det karibiske hav. Og det markeres i næste uge på den såkaldte Transfer Day, dagen for overdragelsen af øerne, hvor blandt andre Lars Løkke Rasmussen deltager. Jubilæet sætter igen gang i debatten om, hvordan Danmark skal håndtere den tidligere koloni. Er tiden moden til, at Danmark kommer med en officiel undskyldning for slaveriet, eller er det meningsløst at undskylde for tidligere tiders og tidligere generationers handlinger? Og skal en bodsgang følges af en form for erstatning? Den diskussion kom igen på dagsordenen i starten af året, da Lars Løkke Rasmussen i sin nytårstale omtalte Danmarks tid som kolonimagt. I år er det 100 år siden Danmark solgte de vestindiske øer til USA. Og satte et punktum for et grusomt kapitel i vores historie. Mange af Københavns smukke gamle huse og palæer blev opført for penge, tjent på slavers slid og udbytning på den anden side af jorden. Det er ikke en stolt del af Danmarks historie. Det er skamfuldt. Og det er heldigvis fortid. Ja, for kort tid siden talte jeg med Shelley Moorhead, som i mere end 10 år har været talsmand for synspunktet om, at Danmark skylder Jomfruøerne noget. Han er grundlægger af organisationen ACRA, African Caribbean Reparations and Resettlement Alliance, og han er i dette spørgsmål rådgiver for guvernøren på Jomfruøerne. Jeg indledte med at spørge ham om danskerne efter hans opfattelse har et blindt punkt. Correctly, it was called colonial amnesia or selective memory. With respect to the history that we share, there's 250 years of continuous and unbroken Danish history on our shores, much of which the majority of the people of Denmark know absolutely nothing about. And so to engage in these important discussions and to seek to resolve the issues that exist between us without knowing the history is pretty challenging. For most Danes. Mm-hmm. But what is at the heart of the interest of the people at the Virgin Islands? What do they want? Well, you must understand that their humanity has been impaired. And politically speaking, there are a number of issues that stem from the sale of the Danish West Indies and its people to the United States of America. For example, the people of the Virgin Islands were stateless. For 10 years after the sale, there were no rights and privileges, absolutely none, guaranteed to the people of the Danish West Indies during that sale. As a result, we don't vote for president. As a result, our delegate to the U.S. Congress has no vote in the U.S. Congress. We are taxed without representation. Our young men and women are sent into war by the U.S. president, but yet they still have no vote. We have no representation at the United Nations. These are all issues that stem from that sale. And you must understand that this is a people that on July 3rd, 1848, in one of the most recognized expressions of their self-determination, took the matter of their emancipation into their own hands, making themselves free. How then, may I ask you, was it legal? Was it acceptable? Was it right? Was it moral to sell a people generations later that had made themselves free? Mm-hmm. But what did they want at that point? 100 years ago, would you have preferred to become independent, or would the majority of the population actually be happy about an American citizenship? Certainly, I didn't live 100 years ago, but you must understand that there was no consultation. And so there is no way for us to know what was desired at the time. Had the Danish government consulted their subjects, the former enslaved people, we might have decided that, hey, look, we want to go back to Africa, or no, we want to stay here and remain independent, or we're okay with being sold to the United States of America, which I don't think would have been a preferred option given the fact that in 1917, what was America like? There had been no Brown versus the Board of Education, no integration in education. There was still Jim Crow segregation laws in the South, no Civil Rights Act. We could not vote in their elections. So that is the America that we were sold to. But you referred to some problems that stem from the sale of the islands to the U.S. But what can Denmark do about that today? Because that's very much related to the relationship you have to the U.S. But Can Denmark play a role in that? It is also a direct result
of what most see as an illegal sale. You have to understand. But what can the Danish government do about it today? Well, we need to sit squarely at the table and put these things on the table for negotiation. A treaty was nothing but Danish officials and U.S. officials, men sitting at the table and making policy. That is the same thing. Had we been consulted and been brought to the table, I'm sure that we would have made provisions for ourselves. But you can't rewrite history, and that We was cannot, what happened. but we can redress and we can revisit these issues now in the 21st century between these three parties. But what do you want from the Danish government? I mean, because Certainly there must be. Clearly there's a question of being more open to the history, maybe having more museums, more focus on the history itself. But what more do you expect from the Danish government? Because I mean, reparations is on the agenda, but how do you? Which kind of reparations do you see? I'll give you an example of a reparations initiative. You know, we signed a memorandum of understanding back in 2005 between ACRA and the Danish Institute for Human Rights, and we laid out what reparations might look like between our two peoples. We agreed that we would pursue reparations through three prisms, through education, through restoration, and through reconciliation. A most preferred reparations initiative would be that graduates from Virgin Islands public schools, high schools, would be afforded the same opportunity and access to college and university education here in Denmark. Even though they don't have Danish citizenship. Even though they don't have Danish citizenship, because our people have paid the ultimate price. We have given blood, we have given sweat, we have given tears for 175 years, and concurrently 250 years of colonization. And so that sacrifice has been made. That contribution has historically been made. The people of the Virgin Islands, or the people formerly of the Danish West Indies, are in fact the primary creditors to the modern state of Denmark. And so this takes nothing more than negotiation and talks at the table, and this can be worked out. So free education or free access to universities from youngsters coming from the Virgin Islands. But what else do you have in mind? I wouldn't term it as free, given that that investment historically has already been made. But to answer your question, additional reparations initiatives might be help with our energy crisis and our energy infrastructure. We pay the highest cost per kilowatt under the U.S. flag, when at one particular time, the Danish West Indies was an energy superpower. Every plantation and estate had multiple windmills. But what has that got to do with Denmark as of today? Because it seems like a very concrete Denmark problem is a leader today in sustainable and renewable energy. And so certainly we would look to Denmark for assistance and technology in this area. Why go to another country when we have 250 years of shared history? Ja, så vidt altså Shelley Moorhead, og nu skal vi til de tidligere dansk-vestindiske øer, til journalist Magnus Boding-Hals. Du har rejst rundt i Karibien i de sidste 3 måneder, og du har brugt den seneste uge på de tidligere dansk-vestindiske øer, altså Jomfruøerne i dag. Vi hører, hvad Shelley Moorhead siger her, og at det her synspunkt om forholdet til Danmark, altså at Danmark skal stå ved sit ansvar, og der også skal betales en eller anden form for erstatning, fremherskende på de tidligere danske øer. Det er ikke mit indtryk, at det er noget folkekrav. Jeg bor oppe i et arbejderkvarter, der hedder Tutu, oppe midt på øen, og har brugt de sidste mange dage på at gå rundt og snakke med helt almindelige folk, med mekanikeren, med ham, der står og sælger kylling og frityrestegt brød, med hende, der sælger grøntsager, simpelthen bare med helt almindelige folk. Og der er ingen af dem, der bekymrer sig synderligt om Danmark. De siger, vi er ret ligeglade med Danmark. Det er jo interessant også, at det her krav om økonomisk erstatning, det er jo ikke et krav, som nogensinde er blevet stillet officielt fra Jomfruøernes side. Shelley Moorhead, som vi lige hørte, han har jo været rådgiver for regenterne her på øen, men de regenter, de har ikke haft opbakning eller lyst til at gøre det til et officielt krav.
Mit indtryk er, at det er ikke et folkeligt krav. Der er mange, der godt kunne tænke sig, at man fik en undskyldning. Det er indlysende, at det ikke var særlig positivt, og det var decideret modbydeligt, alt hvad Danmark gjorde. Og bare fordi man kan slippe afsted med at være krammeragtig, behøver man selvfølgelig ikke gøre det. Men det er ikke et folkeligt krav, er det ikke mit indtryk ved at rejse rundt og snakke med folk. Men det er jo i hvert fald rigtigt, at Moorhead, som han taler om, altså siger, at først har danskerne ligesom udnyttet øerne, og så har vi forladt dem og solgt dem til amerikanerne, fordi det var det, der passede os bedst, og så fik man sådan en uklar skæbne der. De er ikke fuldblodsamerikanere, de må ikke stemme til præsidentvalget osv., det har han selv lige opridset. Det må jo også have påvirket øernes økonomiske udvikling. Det er selvfølgelig en lidt vanskelig kontrafaktisk historieskrivning, men det må det jo have gjort. At folk på øerne optaget af forholdet til USA og af at få, normaliseret den status, de har. Ja, de er optaget af forholdet til USA, men på en lidt anden måde, end man skulle tro. Jeg var nede til en fejring af Transition Day, som det hedder herovre, og gik rundt og spurgte om, hvad tænker I så om Danmark, og hvordan ser I på, at vi var kolonimagt hernede. På et tidspunkt så var der nogen, der tog fat i mig, der havde hørt mig gå rundt, som sagde, prøv at høre, det handler ikke om jer. Altså, vi fejrer, at vi er blevet amerikanere, og vi er overvejende glade for at være amerikanere. Jeg gik så efterfølgende op og talte med en professor op på universitetet, og han fortalte, det er en, der hedder Malik Sekou, som leder et projekt for at skabe oplysning og debat omkring, hvilken status øerne har. Så han er en af dem, der har det bedste kendskab til, hvad generelt stemning er. Der er nemlig ikke lavet særlig mange meningsmålinger på det sidste. Han siger, at der er cirka 20%, ligesom Shirley Moorhead, vi hørte her. Mange af dem er fra St. Croix, mange af dem er restager. De er meget sure, det betyder meget for dem stadigvæk. Så er der en 20%, som jeg også mødte nogle af i dag nede i den lutheranske kirke, som har danske rødder, og som generelt er meget forsonlige over for Danmark, som glæder sig til at se skoleskibet komme. Og så er der det store flertal, som jeg fortalte om her før, som er generelt bare rigtig ligeglade, og som er glade for at være amerikanere, som kalder sig patriotiske ligefrem. Magnus, kan man sige noget om, hvordan øernes økonomiske situation er sammenlignet med, andre sammenlignelige øer, som ikke har været danskere? Man kan sige, at deres situation er dårlig økonomisk. Det er jo ikke nogen fed økonomi, de har. Altså, de sælger Kaptajn Morgan-rom, og så er der en hel masse krydstogtturister, som køber juveler nede i de Christianshavner-agtige gader nede midt i byen. Og så resten af øen er sådan lidt ligesom at køre rundt i en fattig stat i USA, hverken værre eller bedre. Så det går ikke særlig godt for dem. Men på kort sigt, altså i nutiden, der er det en fordel for dem at være med i USA, er der mange af dem, der mener, fordi de får en hel masse penge. Altså, der bor lidt over 100.000 mennesker på den her ø, og de får omkring 10 millioner kroner eller sådan noget fra USA. Så de vil have meget svært ved at klare sig uden de her penge. Og det er også sådan, at folk ser det her. Man kan sige, de er i virkeligheden lige så snusfornuftige som de danskere, der ikke vil sige undskyld, fordi de er bange for så at komme til at betale nogle penge. Altså dem her, de har ikke lyst til at blive selvstændige, flertallet af dem, fordi de er bange for så at komme til at miste nogle penge. Så på den måde, deres økonomi er sammenlignet med resten af det østlige Karibien, som er en naturlig sammenligning, der er den sådan cirka, altså hverken meget værre eller meget bedre, måske endda over middel for det østlige Karibien, fordi der netop er alle de her amerikanske penge, som kommer igennem øen. Magnus Broding-Hansen, tak fordi du var med os fra St. Thomas, og vi fortsætter diskussionen her i studiet. Velkommen til dig, Astrid Nonbo Andersen. Du er idehistoriker, og du forsker på DIS og udgiver i næste uge faktisk på dagen for 100-året det her bog, Ingen undskyldning, som handler om det her undskyldnings- og anerkendelsesspørgsmål i forhold til Dansk Vestindien. Og velkommen til dig, Bo Lidegaard. Du er selvfølgelig, var jeg lige ved at sige, fordi du er gæst af og til her i studiet, historiker og forfatter. Og når jeg inviterer dig i dag, er det også fordi, du har en fortid som embedsmand i Stats- og Udenrigsministeriet, så du måske har et kig ind i, hvordan håndterer man sådan noget her i en centraladministration. Et mildest talt noget kildent spørgsmål, kan man roligt sige. Astrid Nonbo, du har også kigget på, hvordan andre lande håndterer det her. Er der nogen fortilfælde af det, som Shirley Moorhead efterspørger, altså ikke bare en undskyldning, men også en egentlig erstatning fra andre slavenationer, eller kolonimagter i forhold til slavenationer? Altså det, der er vigtigt at tænke på her, det er, hvordan man definerer erstatninger. Hvis man tænker, at det er en pose penge, så er der ikke meget bekendt nogle eksempler på det. Men der er andre måder at håndtere historien på, kan man sige. Hvis vi tager bare 2 eksempler, for eksempel Frankrig og Storbritannien, så har man i Frankrig vedtaget de her mindelove i 2001, hvor man erklærer slaveriet som en forbrydelse mod menneskeheden, og hvor man også indstifter 10. maj som årlig national mindedag for slaveriet.
Så det er på den måde noget, der kommer ind i erindringskulturen, kan man sige, i Frankrig. Og så har man givet en frygtelig masse penge til det her meget store museum og erindringscenter i Guadeloupe. Altså hvor man har bygget et museum eller noget tilsvarende? Ja, så det er en måde. Og i Storbritannien havde man en lignende årsdag her for 10 år siden. Der markerede man afskaffelsen af slavehandlen, 200 år for den. Og der havde man en stor ceremoni i Westminster Abbey, en mindehøjtidelighed, hvor dronningen var der, og Tony Blair var der, og der var også, der kom en aktivist, der sagde nogle ting der, så der skete nogle ting omkring det, men det, at det skete i Westminster Abbey, og dronningen var der, var noget meget symbolsk ladet. Så på den måde kan man sige, har man arbejdet med det her. Er vi mere eller mindre fremme i bussen på det her spørgsmål, end de nationer, du nævner der? Helt klart mindre. Og jeg tror, noget af det, der holder det tilbage, er jo, at man er så bange for hele det her erstatningsspørgsmål. Og hele diskussionen om undskyldninger kommer hele tiden til at handle om, at nu tør vi ikke sige undskyld, fordi så kunne det jo være, at der fulgte nogle erstatninger med, i stedet for at man går ind i dialogen lidt mere pragmatisk. Bo Lidegaard, hvordan synes du, den danske regering skal håndtere det her spørgsmål om reparations? Nu har vi fået nogle meget konkrete bud på, hvad det kunne indebære. Der er jo flere dimensioner i det, som Astrid også er inde på. Altså der er jo et helt grundlæggende spørgsmål om, hvem der har, så at sige, den moralske kapital til at undskylde på vegne af hvem og til hvem. Og der er det klart, at der noget er meget lang tid siden, og i sådan almindelig menneskeliv, der er 150 år rigtig lang tid siden, så er der noget rigtig svært i, hvem det er, der i dag, så at sige, repræsenterer det kongerige, inden for hvilket den her slavehandel foregik. Der er jo ingen som helst grund til at tro, at den danske slavehandel og den måde, vi behandlede slaver på, var hverken værre eller bedre end alle mulige andre slavenationer. Og det er jo rigtig grimt. Så diskussionen her går jo ikke på, hvor slemt det er, men mere, hvad er det for et ansvar, en dansk regering i dag har over for amerikanske statsborgere, hvis tipoldeforældre måske meget let kan have været slaver. Og der tror jeg, at de fleste nutidige politikere vil være splittet mellem på den ene side en almindelig lyst til at fordømme slaveriet, fordi sådan har vi det jo alle sammen, og så alligevel en tøven i at sige, jamen hvis vi siger undskyld for noget, som vi, der siger det, intet ansvar har for. Ikke noget personligt ansvar i hvert fald. Nej, til nogen, som jo heller ikke er dem, der er ramt af forbrydelsen. Men det siger han jo, at de er. Jo, det er de i 3., 4., 5. generation, fordi de er fattige og forarmede. Men der må man jo sige, at vi er jo alle sammen et produkt af vores historie. Og det er de, og det er vi. Og i den historie er der jo foregået forfærdeligt mange uretfærdigheder og overgreb og forbrydelser. Men det er jo meget, meget svært, så at sige, at udrede det efter flere hundrede år. Hvem er det, der er ansvarlige over for hvem? Men siger du så, det kan vi ikke? Ja, det siger jeg. Okay. At vi skal interessere os for den her historie. Vi skal fortælle den. Man kan også have erindringsdage, man kan have museer, man kan have rigtig mange ting, fordi det er jo vigtigt, at vi kender vores egen historie. Det er vigtigt, de kender deres historie. Det er vigtigt, selvfølgelig. Men det at ligesom sige, nu gør vi et regnebræt op efter 150 år, og så ser vi, hvem der skylder hvad, hvem. Det lader sig ikke gøre på nogen meningsfuld måde. Men Astrid Nonbo, den her kobling mellem, som jeg synes er enormt interessant, som Moorhead gør, mellem fortid og nutid, kan den lade sig gøre? Altså, kan man gøre det regnebræt op? Altså selvfølgelig er det enormt svært, hvis man skal finde en eller anden form for en til en. I gjorde det, der skal ske det. Det er klart, og det er også derfor, at de her diskussioner er så besværlige og tager lang tid. Men altså, når man taler om staten, så må man jo sige, at staten er jo staten, også selvom individer flytter sig. Og det, jeg synes, man skal lægge mærke til, det er, der er jo sket alle mulige forfærdelige ting i historien, det er der ikke nogen tvivl om. Men hvis der er nogen, der med en vis ret kan sige, at de stadigvæk lider under det, så må man jo starte med at tage den dialog. Der synes jeg ikke, at man kan tillade sig at bare afvise den på forhånd.
Og det er jo sådan, at Jomfruøerne i dag stadigvæk er en de facto koloni. De står på FN's liste over ikke afkoloniserede territorier, altså ikke selvstyrende territorier. Men har Danmark, en position i den forhandling med amerikanerne for eksempel? Fordi der er jo tydeligvis et statusproblem stadigvæk. Ja, og det er klart, at der er rigtig mange ting, som er rigtig svære for Danmark at gøre noget ved, så længe det er amerikansk territorium. Det er der ikke nogen tvivl om. Så derfor må man jo også ligesom se, hvor man kan finde hinanden i den dialog. Og det er klart, der er ting, man ikke vil kunne udrede eller ordne. Men Mohamed er jo meget klar i sin fortolkning af, hvad det, som du meget pænt kalder en dialog, skal føre frem til. Altså, han er jo ret konkret, og han siger, vi har været med til at bygge København op, vi har været med til at bygge de pragtfulde palæer op, som ligger rundt omkring i København. Så vi har betalt vores del af kagen. Det er bare et meget vanskeligt regnestykke at gøre op. Ja. Så en dialog er vel ikke helt nok, eller hvad? Er processen i sig selv også vigtig? Men derfor er det også vigtigt at notere sig, hvad det er, han siger her. Han siger jo ikke, at vi vil have en pose penge, eller de her forbrydelser kan gøres lige op med renters renter. Han siger, at vi kunne godt tænke os investeringer i for eksempel energisektoren. Det er noget, en almindelig husstand på Jomfruøerne bruger cirka en tredjedel af indkomsten på. Det er bare energi. Så nu i indslaget her fik man at vide, at det var ikke meget værre eller bedre end det øvrige Karibien, men det øvrige Karibien er jo generelt meget fattigt, Jomfruøerne ligger langt under fattigdomsgrænsen for cirka 20-30% af befolkningen. Så på den måde minder det jo på mange måder om et uland, selvom det er en del af USA. Og de står i den her meget, meget mærkelige situation, hvor de på den ene side er amerikanere, men det er ikke alle dele af den amerikanske forfatning, der gælder på øerne. Der er ting, de ikke kan. Nu siger han, når man går ud på sådan en voxpop og spørger almindelige folk på gaden, det er klart, at når man bare spørger folk, så får man det her svar. Og en del af grunden til det er, at befolkningen i dag er ekstremt sammensat og ekstremt fragmenteret. Og man har rigtig mange folk fra det øvrige Karibien, for hvem Danmark ikke betyder noget. Så det er klart, når man stiller det spørgsmål, så vil man også få det svar. Og det glemte han måske at sige her. Det gør det så også yderligere svært, ikke? Hvem det så er, man skal give en undskyldning og en erstatning til, fordi mange af de her mennesker er jo ikke efterkommere, og er jo blandinger og alt muligt, som det jo er. Men Lidegaard, når vi kigger på os selv, er der så en tendens til, at vi har lidt en blind plet i forhold til grusomhederne? Vi snakker altid om von Scholten, og det var jo ham, der frigav slaverne og så videre, men har vi egentlig en særlig klar, dyb forståelse af, hvad det egentlig, hvad der skete, 2, hvad det har af generationers virkninger? Når du spørger historikere, om den danske befolkning har blinde pletter i den danske historie, så svaret selvfølgelig svaret jo, alt for store blinde pletter, også på dette punkt. Så selvfølgelig er det at kende vores egen historie til bunds, og også kende den del af historien, der handler om slaveriet og de vestindiske øer og kolonismen, enormt vigtigt. Men du køber ikke kobling om, at det er ansvarspådragende? Nej, det gør jeg ikke. Og i øvrigt, så synes jeg også, der er jo en hel masse, og sådan er det jo, når man går tilbage i historien, en hel masse ting, vi lige sådan glemmer i forbifarten. Da vi solgte øerne under 1. verdenskrig, var det jo ganske vist et ønske, vi havde haft i lang tid, men når det skete der, og så hurtigt, så var det jo fordi, at Danmark var ekstremt bange for at blive draget ind i verdenskrigen. Og man var med rette bange for, at amerikanerne ville blive draget ind, og amerikanerne fortalte os under hånden, at de ville have adgang til baser på de vestindiske øer, og det ville betyde, at Danmark blev draget ind i krigen. Men pointen er, at vi vipper dem ud af døren, fordi vi ikke har brug for dem mere. Pointen er, at vi ikke havde noget valg. Valget stod mellem at sælge øerne, eller amerikanerne tog øerne. Og der var det, ud fra enhver betragtning set fra dansk synspunkt, både bedre at sælge det, men også bedre for vores neutralitet. Så det var jo ikke sådan, så vi havde et frit valg. Danmark er jo ikke en magt, og sådan var det dengang, sådan er det jo stadigvæk, som så at sige,